derude i gården, der er en ude i gården. Jimbo! Han nørdede. Mi bomba! Så venter jeg på dig. Hey, Smølfen. Nå nej, jeg kan lige sølvkæmpes. Hvis du ikke fucking stopper og skyder dig. Okay, man. Så luk røven! Jeg taler sådan her kronisk. Vi var det nødt. Så stille. Okay, du får lige en mini-bro på den her kørsel. Jeg bliver nødt til at det arbejde. Hold kæft mand, du er sådan en, der kører 110. Jeg har så meget erfaring, at mit forsikringsselskab faktisk allerede gjort mig til elitebilist, selvom det ikke er muligt, så ja. Altså, I skal ikke stå på vejen, jeg siger det til jer. Jeg vil gerne sidde i bilen. Der er den sidste lydprænderen. Der er den sidste lydprænderne. Flere nu. Hvad laver du? Der er den jeg siger. Jeg mistede kontrollen, bro. Hjælp! For helvede! Au! Svin! Hjælp! Fuck dig, mand. Jeg var holdt foran, så de kan ud. Kan du lukke os ud? Hej. Vi er i gang med en politiaktion. Tror jeg bliver holdt an. Ryk jeres bil, mand. Vi er lige i gang med en politiaktion. Så vi skal lige hurtigt med fartmål en bil. Den her bil kører ikke særlig stærkt. Vi ses, Maddie! Vi ses, Maddie! Vi ses, Maddie! Det får en far på teamet. Det er stop der. Har I fået lov? Spørgsmålstegn. Ja, der er udenom, det mand. Du bliver østet. Okay, skal man lige spille stor? Peber noget pizza pig. Trailerpind, vil du ikke købe min bil eller? Den koster 650 fra IL-penge, hvis der er. Nej. Så du kan få den rigtig godt herinde. Nej. Jeg har været. Så skal Justin nok sutte dig. Hvad? What the fuck? Hvad er det, du siger? Me pega malvadão, vou de quatro, vou de ladito, botando compressão. Vai mano Neymar, me pega malvadão. Kan du ikke køre mig ned? Vil du ikke køre mig ned? Kør mig ned. Der er ikke aktiv dødshjælp på staver. Kør mig ned. Hvad? Han er FK i spawn som Call of, eller ikke Call of Duty. Stay for Duty. Nej, der er ikke flere pladser. Kan du kigge Ariana? Nej. Hun er alligevel en Kick DC. Max Ariana. Kommer vi ind. Vi laver weed. Vi laver meth. Vi laver brænder. Men du skal jo ikke køre i en spil uden grund. Det skal du. Det er jo ikke... Men han sidder og piklokker. Piklokker den. Lockpicker. Ja tak. Jamen, jeg er så grim at se på. Sådan det sker, når man går. What the fuck? What the fuck? Jeg er ready. Så kør hvem sted? I garage. Garage. Hvad fuck dør jeg af? Hvad fuck ser du af? Ja. Jensen, finish betjentelsen, gutter. Ja, det er mit klap. Må den der er 4 der, det ikke en er 6, så dør han.
Fuck, en hund. Jeg kan fucking ikke høre noget. Catch him! Oj, Gustav. Han bøfter. Nej! Han går. Er du okay? Nej, bilen sætter Ain't no way. Vi ses. Hyg dig. Mange gange. Martinez, jeg tænker... Hvor går der? Jeg vil lige tage 10 minutter. Ja, 5 minutter. Ja, men nu har han gag. Nu gakker du ham. Den der ting der, dude. Hvad laver du? Du gakker for vildt. Nå, lad mig køre. Jamen, jeg har taget ham. Det er funny, hvordan du lige lavede sådan dupe der. Endnu en dag på arbejde. Jamen, du vil gerne købe en bil, mand. Vil du gerne købe en bil? Kom ind og se, hvor spændende det ser ud. Fuck, man, den er jo meget grå, jo, altså. Den er mega flot, jo. Nummerpladen, den er lidt spøjs og sådan noget, virkelig. Den passer perfekt til dig. Det er jo et godt køb. Lad mig lige tjekke, om motoren er i god stand. Hvad laver du? Der er den, jeg har bare lige et spørgsmål. Hvorfor er der skud? Altså, man kan sige, det var mere opfordring til selvmord end dødstrusk, men... Men det hører jo ind under dødstrusler, det er jo hvad Stab siger. Det er hvad jeg har fået at vide. Smølfen, jeg er lidt en beta, så jeg gør det i hvert fald, de siger til mig, forstår du, sådan 31 år i Greta, som har kørt det for mig. Så altså, han kunne lige godt bare selv have hængt mig jo. Hvad kaldte jeg den der? Hvad var det? Bims han gav mig den der, hvor man skulle folk op i luften. Hvad fanden kaldte jeg den? Må jeg købe nu skal du heller ikke begynde at spawne alt muligt. Jo, kartoffelmos, det skal han. Du er ikke admin, det er jeg. Nu stopper det. For se, jeg har den blå, Den er ikke blå. Det betyder, jeg er administrator. Jeg kan blive med, jeg skal... Satan. Laver I? Det skulle da noget Jeg kommer på admin til dig. Jeg kan ikke fjerne. Fjern den, eller så fjerner jeg bare alle dine props, og så hvis du har en base, så bliver den så også fjernet. Jeg har en base, du må ikke fjerne den selv. Nej. Jamen så fjern den selv. Så gør det. Kig op. Netto. For helvede, mand. Nu stopper du. Kom nu. Fjern min base så. Hej med dig. Nej, hvad laver jeg? Hvad så? Hvad er nogen, der hedder Kasse? Goddag. Det er jo politiet engang, skal du se. Hvad har jeg gjort? Kan du lige stå køretøjet? Super. Har du våbenlicens? Shit, en aktiv patient. Ja. Skynd dig, Carsten. Skynd dig. Ja, sådan. Højreklik. Skal jeg fjerne en bil? Jeg er punkteret. 2 sekunder. Vent. Skal jeg fjerne en bil, eller skal jeg ikke? Ja, gør det. Nej, vent. Fuck. Så skal der ikke efter lige FK. Ja, selvfølgelig. Batterwanks. Kom, vi skal lige nedskidere situationen. Okay. Swag, lad gå. Oh shit. Okay. Oh my god. Hvorfor er det ikke han deroppe? Okay, lad os prøve at push min bil, som der despawner. God idé. Skal jeg gøre det, eller skal du? Men så skal vi... Bare gør det. Det er virkelig. Og så kan vi carjack den her. Nej, carjack. Vi carjacker det. Kom så, 3, 2, 1. Oh shit. Nej. Oh fuck. Nej, jeg mistede den. Kæmper. Nej, godt. Gjorde du det?
Det har jeg ikke gjort.